Jeg tror du var filosofiskriver. Poesi. Hvad så det her? Du er kraften med at gå lidt på aftrækker. Hvad så det her? En vis person har lige fedtet for læreren ved igen at give ham ret. Hvordan kan en vis person være formand for Minerva, når han ikke engang selv læser bøger? Man kunne ønske, at en vis person kunne lære at bruge en deodorant. Jeg må efterhånden sidde på yderkanten af stolen. Det er jo rent tilsyn. Har du siddet og læst alt det her? Og hvad svarer du? Ikke noget som helst. Drop fremmedlegionen. Alarmen er afblæst. Hvad er det for en alarm, der er afblæst? At min mor... At jeg ikke var gravid. At du ikke er gravid? Vil det sige, at du har været i seng med Toge? Her? Nej. Nej, var det så oppe hos Toge? Nej. Jamen, hvor så? Oppe i HP's lejlighed. HP's lejlighed?